Hej, velkommen til. Vi lavede rullepølser sidst, der havde nogle andre i overskud. Vi har noget hamburg her i overskud. Så den der sønderjyske ting, det der fuglekøderværk. Meget simpelt. Kødhakker. Det var ikke lige være som det her, men det er lige hvad det er. Jeg står med spænding på. Hamburg og i. Det er løg, vi har kogt det sammen med. God idé bare for at gøre det nemmere for en, når man skal sætte det i gang. Lige lad det stå lidt, efter du har kogt det. Så det kan nok blive kølet lidt ned. Enderne er vores rullepølse. Det er røget rullepølse ender. Det var hakningen. Jeg bruger en 3 mm skive. Der kan bruges andre. Altså, der er ikke noget regler for, hvor groft man vil have det, eller hvor fint man vil have det. Eneste umiddelbare regel, jeg vil sige, der er, at man skal gøre det, som man vil have det. Altså, jeg har set, hvor folk de har haft det virkelig grov. Jeg kører den her på en 3'er. Nu prøver vi lidt større skål, så får jeg det hele blandet. Delikatesseforretning, så er jeg rigtig, rigtig glad for deres fuglekød. Det er en god måde for deres pålægsender og frugt på. Det er lidt mørkere af det, det er enderne fra det røget rullepølse. Det lyse af det, det er hamburgen. Kogt røgkamp, det kalder vi vel. Så ud fra det her mayonnaise, løg, pinhakkeløg, rørt mayonnaise, få den sat med i. Så er fuglekøderen faktisk færdig.
Mere er det ikke i det. De kræver ikke engang kraftig kødhakker. Altså, I kan have en af dem til at sætte på en foodprocessor eller på en køkkenmaskine. Det er rigtig fint. Men her i Sønderjylland, der er de rigtig glade for det. Så velkommen.